Jack. Jeg har opgivet det der med at lande om rykker tilbage, fordi det kan jeg bare ikke. Men nu skal jeg til gengæld lave en salto. 1, 2, hvad fanden er det? Hvad fanden er det? Er det et lyn? Lad os prøve igen. Fuck! Okay, 2 sekunder. så kan I se, at det gør meget ondt, men jeg holder ud. Så prøver vi igen. 1, 2, 3! Hvad fanden var det? Din dumme hund! I går død! Sådan! Fluffy! En bjergsbamse. Alright, så prøver vi at skrue. Nu er vi i gang. Og jeg kører. Jeg hopper. Nu kører vi lige så bare. Jeg står bare lige ud af det.